Han har heldigvis ikke mistet sin måde at vise hengivenhed for kærlighed, og har jo aldrig været god til, før blodproppen, at sige, at han elsker mig. Men det kan han nu. Og det gør han også. Og han viser det, og er heller ikke bleg for at sige det, når der er nogen, der hører det. Og det må jeg jo sige, at jeg er taknemmelig for. Han bliver nemmere rørt, men det gør jeg jo også. Hvis vi sidder, vi kan jo sidde og tude over en film sammen i fjernsynet, det har vi jo nok aldrig gjort før heller. Det kan vi nu. Nej, jeg har ikke den samme mand, som jeg blev gift med for 12 år siden. Men jeg har en mand, der ligner ham næsten. Altså, vi kan ikke de samme ting, fordi det skal planlægges på en anden måde. Men han er stadigvæk med på, at vi skal ud og spise. Han er stadigvæk med på, at vi skal... Jeg har ikke fået tage ham med i biffen nu, vil jeg så sige, for han har den der vane med at læse højt på skilte og tekst og alt muligt. Så jeg kan lige se, når vi sidder i biffen, at han så sidder og læser teksterne op. Jeg tænker, det er måske lidt voldsomt det, at gå i biffen på den måde. Men han er også lydhør over for det, jeg siger nogle gange med, at nu skal vi lige stoppe, fordi nu... Og så når vi så kommer hjem, kan snakke om nogle ting, altså nu har... Altså blandet sig i en eller anden samtale med nogle mennesker, vi slet ikke kender. Og sådan, jeg står nogle gange og bliver sådan lidt pinligt berørt og tænker, ja, du har spurgt vanskeligt, men du har også et eller andet med lige at få stoppet her, men jeg lader være at gå ind og sige eller andet. Så man må ikke, hvis den, der siger, at det er gjort, skal have sin hale smurt, kan han lige pludselig sidde og sige det, og man sidder og tænker, det er min mand. Altså, når han jo aldrig kunnet gjort før. Men jeg har det også lidt, ja... Det er jo ikke sådan, han er jo ikke ubehøvlet, eller sviner nogen til, eller gør noget, hvor man tænker, at det er pinligt. Altså, man skal sådan lige, nå, ja, det er ikke så smart, men all right. Altså, det er jo ikke jordens undergang for mig. Altså, jeg tænker, han kan gøre det, og han gør det, og han er fuldstændig ligeglad, hvad folk tænker og siger og gør. Altså, han tager sig ikke af det. Og det synes jeg jo er en god egenskab i hans situation, og kan de ting.